Nu vil jeg spise den her chili. Og den er ekstra stærk. Og det kan man se der. Men Skål. Mm. Så. Nu kan jeg smide resten ud. Det er første gang, jeg begyndte chili, at spise en chili. Mmm. Velsmagende. Med en lille smule krydret. Personligt så foretrækker jeg at tage en bid af et løg. Og lige nu der føles det faktisk som om tungen i led. Tungen lige nu. Den er ved at falde af. Hvad fedt. Er det godt? Den er fyldt med kerner. Og ja. Det er det stærkt. Tak.